Så skal vi i gang med nogle maveøvelser. Og vi starter med at sidde heroppe, har lidt afstand mellem fødderne, retter ryggen, og så kører vi langsomt ned på 2. Så langsomt ned, og op igen. Langsomt ned. Og her koncentrerer vi os om at lyne mavemuskulaturen. Det vil sige lynlåser her fra bækkenbunden og hele vejen op til ribbenene. Så vi kører langsomt ned, og op igen. Og langsomt ned. Ja, det er godt. Prøv at blive heroppe, og så sige twist side til side. Her sidder vi på det tykke på numsen, hvis du kan finde det tykke på numsen. Det kan vi. Bliv her. Og vi kører langsomt ned igen. Kom. Og ned på 2. Og lyn. Og langsomt ned. Og twist and shout. Kom, hey. Godt, det gør vi lige en gang mere. 2 gange ned. Kom. Ned. Og lyn herop. Og kom, twist and shout. Godt, så kommer vi hele vejen ned. Hele vejen ned. Hænderne har vi bag ved hovedet, så vi støtter hovedet hele tiden. Og så løfter vi op og sænker. Lyner og sænker. Kom lyn mavemuskulaturen fra bækkenbunden op til ribbenene. Løft og sænk. Så tager vi højre ben med, så vi trækker det ind, skubber det ud. Trækker det ind, skubber ud. Træk ind, skub ud. Godt. Begge hænder placeret bag ved hovedet. Træk ind, skub ud. Og den venstre fod har vi bare i gulvet, eller hælen i gulvet. Kom 4. Og 3. 2 gange mere. Så løfter vi det strakte ben hele vejen op her og sænker. Løfter og sænker. Kom op. Kom, løft. Hop. Spænd i maven. Sørg for at løfte overkroppen lige så meget som benet. Næsten. Og vi trækker ind her. Kom. Træk ind. Og løft op. Langt ben ud. Træk ind. Langt ben. Løft op. Føl virkelig, at du gør dig rigtig, rigtig lang, inden du løfter benet op. Så kan du mærke dig endnu mere på maven. Kom igen. Sidste gang. Læg benet over det andet. Se. Lige op og sænk. Lige op og sænk. Så laver vi en lille kombination, der hedder lige op, skråt over, lige op, sænk. Lige op, skråt over, lige op og sænk. Kom igen over. Hænderne bag hovedet, eller hold fast, som jeg gør her ved låret. Kom lige op, skråt over, lige op og sænk. 2 gange mere. Og man kan godt mærke den, når den går op nu her. Og vi skifter. Kom, tager det andet ben ind, stræk ud. Stræk ud. Godt. Modsat side. Løft overkroppen. 4. Og så løfter vi benet helt strakt op her. Sænker. Løfter. Sænker. Kom op. Sænk. Løfter. Kom puster ud. Træk vejret ind. Kom op. Og sænk. Fint. Så trækker vi benet ind først. Så vi siger, træk det ind. Og løft op. Træk det ind. Og løft op. Og igen, det er et langt ben, der kommer ud og bliver løftet op. Så vi føler os rigtig, rigtig lange. Brug overkroppen. Pust vejret ud. Træk vejret ind. Op. Pust vejret ud. Træk vejret ind. Pust vejret ud. Træk vejret ind. Sidst 4. 3 gange mere. Og den aller sidste. Og så lægger vi benet over her. Så løfter vi lige op, skråt over, lige op og sænker. Kom, lige op. Tag omkring låret, hvis du har lyst. Så lige op, skråt over, lige op, sænk. Kom igen.
Pust vejret ud og sænk. Kom lige op. Skråt over. Lige op. Sænk. 4 gange mere. Kom. 4. Og 3. Sidst 2. Og tag begge ben i gulvet. Løft lige op. Sænk. Bare ganske almindeligt lige op og ned. Lige op. Sænk. Kom op. Pust vejret ud. Prøv at strække begge ben, så du siger den ene fod ovenpå og den anden fod ovenpå. Kom, løft. Træk ind. Løft op. Ned med navlen. Til måtten. Kom 4. Og 3. Og 2. Afstand mellem fødderne. Og bare bliv ved med at løfte op og sænk. Løfte. Sænk. Gå ligge ned og lave maveøvelser. Mens du slapper af. Næsten. Kom pust vejret ud. Træk vejret ind. Lyne. Lyne. Lyn og løft. Super godt. Se her. Jeg laver sådan et lille løb og en sidebøjning. Lille løb og sidebøjning. Jeg løber med fødderne og laver en sidebøjning med overkroppen. Og hovedet er løftet hele tiden. Overkroppen er løftet hele tiden. Og så løber jeg bare fra side til side. Eller bare. Jeg løber fra side til side. Og mærker et stort spænd i mavemuskulaturen. Kom 4. Og 3. Og 2. Kommer en af mine favoritmaveøvelser. Den hedder det ene ben op. Det andet ben op. Og benet ned. Og igen. Overkroppen gør det samme. Overkroppen op. Lidt mere op. Og så kører benet ned. Og hele vejen helt ned. Sådan siger 1 og 2 og 3 og 4. Overkrop op. Mere op og ned. Op. Mere op og ned. Kom op og løft. Er det godt? Kom igen op. Fint. Så skifter vi over til det andet ben først. Samme øvelse. Men vi gør bare lige en lille bitte forandring. Så vi tager det andet ben. Forandring fødder. Godt. Igen. Kom løft. Op. 4 gange mere tager vi. Så sætter vi begge fødder i gulvet og løfter lige op og sænker. Lige op og ned. God gammeldags mavebøjning. Løft overkroppen op. Lyne. Sænke. Kom igen. Løft langsomt op på 2. Langsomt op. Langsomt ned. Langsomt op. Og ned. Igen. Langsomt op. Ja. Yeah. En langsomt. Så er der 2 hurtigt. Vi løfter og sænker. Kom igen langsomt op. Tempo. Og løft. Sænk. Prøv en gang at se her. Bøj begge ben. Tag albuerne ind. Og så laver vi en harmonika, hvor vi mødes på midten her. Så ind til midten. Træk ind. Albuer og knæ mødes. Træk ind. Super godt. Kom langt ud. Og løft overkroppen. Pust vejret ud. Og vi kører de aller sidste 32. Kom. 32. Du kan mærke det i maven, ikke? Kom. 24. Så er vi halvvejs. Sidste 16. Kom. 16. Og 15. Mere.
Kom, 8. Og 7. Og 6. Og 5. Sidst 4. Jeg kan mærke det i maven. 2 mere. Ja, det er godt. Begge fødder i her. Kom lige op og sænk igen. Lige op og sænk. Godt. Se en gang, vi kører bare lige over her. Lige over der. Og vi skifter til den anden side. Kom. Og lige over. Sænk. Lige over. Sænk. Og lige op og ned. Kom, pust vejret ud. Træk vejret ind. Og vi tager fat omkring benene. Kommer op og sidde igen. Som vi startede. Kører vi langsomt ned. Langsomt ned. Og igen. Langsomt ned. Bliv heroppe. Og så ser vi twister. To gange mere. Og vi kører 2 gange ned igen. 2 ned. Lige hvad er der? Det er fint. Yes. Tusind tak for i dag. Og vi ses igen på Workout Smarter.